Jo, jeg tænker på Afrika. Og de sultne lande. Okay. Vi har solgt tyggegummier og solgt vand og ja, alt muligt andet. Og så har vi gået rundt med mælkebøtter og samlet penge ind. Ja. Jamen altså, jeg synes det er sådan set lidt spild af penge. På grund af, som sagt lige før, så er der jo mange folk, der beholder det meste af pengene. Så jeg tror ikke på sådan noget fond noget. Ikke rigtigt. Jeg synes ikke, det spiller penge. Fordi der er jo nogen, der går rigtig ned til den. Der er nogen, der får rigtig hjælp. Så man har set i mange videoer på internet, hvor der er en eller anden vogn med tøj eller et eller andet, der kommer ned til de der fattige børn i Afrika for eksempel. Folk, der bor nede i Afrika, eller hvor det nu er, der er fattige mennesker, eller der er brug for de der ting. Det er jo godt, og ligesom de der planfader. Men det er jo godt, hvis det er med, at barnet kan komme i skole og få et lidt af et liv, ligesom vi lever. Jeg ved ikke helt, om det virker. Altså, vi har doneret ret mange penge. Jamen, og det fik den der brønd. ja, det fik brønden. Og hvad så? Altså, vi er jo blevet gangsterne og doneret 200 milliarder kroner. Dollars faktisk. Og det virker sgu ikke.